Den Noah kom på besøg i dag. Ja, han er så... Hej Noah. Hej Noah, du kom på besøg. Ja. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Altså, det fjoller. Ja, så kommer den, så kommer den, så kommer den. Siger den. Yeah. Er det lækkert? Ja. Så. Fjolle. Er du fjolle? Ja. Det er godt, du hygger dig. Se, hør mere. Hej. Ja, du er jo lige her. Ja, hvad er det? Er det Greenie? Ja? Er det Greenie? Det skal du ikke gøre igen. Nej. Det er da godt, jeg er vildt.